Thomas Frank, næste opgave er OB på hjemmebane. Hvad er det for nogle ting, du gerne vil se fra spillerne til den her kamp? Jeg vil gerne se den store energi, som vi har lagt i de første kampe, at den skal fortsætte. Den store passion og fight omkring ved enkelt bold, det skal vi stadigvæk bringe ind i kampen på søndag. Vi skal vise, at vi er forbandet over, at vi ikke har fået den sejr, som vi faktisk har præsteret til mere. Men vi skal vise, at vi er virkelig, virkelig, virkelig irriteret og bringe det ind i spillet. Og så samtidig være de samme præstation, som sagt, med energi og fight og vilje. Det er den ene ting. Den anden ting er, at vi ved, at vi er rigtig stærke på hjemmebane. Den der store tro på egne evner herude, uanset hvem vi møder, uanset hvilke baneforhold der er, jamen der ved vi, at herude, der hiver vi sejre hjem, og vi har gode præstationer, så det er den anden ting. Og den sidste ting er selvfølgelig, at vi skal være opmærksom på, hvordan griber vi kampen an? Vi kan ikke forvente, at det bliver en kamp med det samme fodboldspil som i kampen mod FCK. Det bliver noget andet, vi skal bringe ind. Men det har vi vist, at vi også kan adapte til og spille under lidt andre forhold og med fokus på lidt andre kvaliteter i holdet. Og det er vi klar til.